275. Ja. Så går du over på 275, så går du over på 285. 280. Lige halv fucking ind over i styrbroen. Ja, så går du bare tilbage igen. Det er for nogle ting, det punkt, vi brugte først der, på 275 grader der. Ja. Det kan være en kirke inde på lang afstand, for eksempel. Ja. Og der kan du lægge en linje ud. Ja. Og du ved jo, den er 275 grader, den kan du lægge lige kort. Ja. Og hvad er den linje hedder? Det er jo sådan en pejlelinje til, du går igennem, hvor fartøjet befinder sig. En stedlinje. En stedlinje. Ja. Og hvis du så laver en pejling for eksempel heroppe til, det kan lige være 90 grader, men omtrent 90 grader på det. Hvad er det så, du får der? Og du pejler det over. Lige over. Ja, godt. Ja. Det er sådan noget. Så har vi jo lavet en busvejning. Her har vi en funktion med de 2 rammer. Ja, præcis, 100%. Og det er jo den, de spørger om, hvis man er i problemer med målen eller noget, ikke også? Og du kalder Lyngby Radio. Og det er de allerførste spørger om. Hvor er vi henne? Ja, hvor er det henne? Og der beder de om position. Ja. De siger ikke en position. Og så ved de lige præcis, hvordan du er. Og hvis så ikke du kan foretage dig noget længere, så kan de hurtigt beregne, hvordan strøm og andre ting kan være, hvis man er rigtig nød, og det hele det ser ud og kommer til, måske alle mulige kampulykker. Så kan de meget hurtigt beregne, for inden de så er ude, ude at hjælpe derude, også, der kan måske gå en hel time eller sådan noget. Så kan de hurtigt beregne, hvor man er. Bare position, det er mest vigtigt. Den er godt at have styr på hele tiden. Og derfor så er det knaldgodt med et fejl på tidspunkt. Ja, også tidspunkt selvfølgelig. Vi slår lige om lidt, hvis vi skal fortsætte over. Ja. Skal vi over til? Ja. Videre over, ja. Jo, hvad er det? Hvad er over? Du holder øje med ham. Hvad gør du så? Jamen, jeg går over på en halvvind her. Og hvad er det, du gør i dag med det mere? Hvis der nu var lidt hårdere vind, så ville jeg jo ikke tage en bumling, som jeg kunne på at gøre nu. Nej. Så vil du højere. Så ville jeg jo tage en stavvind. Ja. Men altså i dag mener jeg godt, vi kan forsvare. Men der er samme hensyn til væk. Ja. Simpelthen. Så vi Men fejl efter går væk. over her. Du skal lige holde øje med fokken. Og så tager vi ham over din side, jo, så over i læ. Kommer du op i. Du må godt smide fokken. Det er lige over. Det er slet ikke. Men altså lige på afgården. Ja. Det snupper vi lidt. Det er lidt længere til baggården. Hold der. Så tager jeg. Yes. Perfekt. Vi trækker lidt ind på sejlet igen. I 2 sekunder. Sådan. Det var bare helt. Hvordan vil du klare det, hvis du sejler i en, du skal over en sejlrand ude på ude på havet? De sejlrender, der er markeret, dem skal du altid placere vinkler, og så hurtigt du kan slippe stå. Du vækker dem. Bygge på en render. Selv ved at følge i båd, det er sådan, så det er med at sejle det. Ja, der er det klogt. Undgå det. Ja. Ja.
Vi kan godt prøve den næste. Ja. Det er jo bare perfekt. Er det dig? God nøjes. Hvor er du hen af? Du kan prøve at fejle klubhuset derovre. Vi fejler lige Mange grader klubhuset. får den lige ved klubhuset. Hvor har vi? Får du bare pejl, så skal nok blive det. Det er klubhuset, det er der. Så har du den på 50 grader. Så prøver du at gå over på 60 grader. Vi prøver at gå over 60 grader. Så er vi på 60. Ja. Det har du fint. Ja. Det var pebermasser og bord. Masser af bord. Dyrebord. Du har ret ude i der. Vi er lige herovre på en halv vind. Og du holder øje med ham. Ja, Rigtig. den ligger akkurat næsten ret. Og vi går om efter ham. Yes. Laver lige en med. Så lige på her. Yes. Hvor har vi ham hen, Freddy? Så har vi om klokken 1. Yes. Klokken halv 2, 2 stykker. Den ligger så Jeg går lige lige, 70 meter frem. Det er fint det her. Ah, Det er fint det. Du skal 50. ikke ind nu. 50. Så går jeg lige vente til du er vinkelret for vind. Ja, jeg vil gerne lige have en vinkelret på, så går jeg op nu. Hvilken side vil du have? Vi tager ham over din side, Freddy. Det er min side, ja. Yes. Kan du selv se ham, eller skal du have lidt hjælp? Jeg kan godt se. Kan du se ham? Vi prøver godt nu her. Ja. Du har slægt fucking ud. Så har du ham klokken 1. Bare det. Halv 0, så var du op. Så var du op. For at holde kursen. Dagens bagbord. Ja, fint, hold kursen. Så lige 2 grader op på styrbord. 2 grader styrbord. Ja, super. Den er helt i nu. Ja, ja. Lidt på. Hvad nu, hvis det har været høj sø, Jamen, så skal vi og du have... skal gøre det samme, og jeg er måske kun 2 ord, den ene falder over bord, så er du selv og gør rigtig. Så vil jeg jo jeg vil selvfølgelig gøre det samme med at gå på en halv vind. Så vil jeg lægge meget større afstand til ham, hvis det er højt sø, og mere vind end der er. Ja, ja. Så vil jeg lave meget større afstand i forhold til ham, så jeg er sikker på, at jeg går helt op mod vinden. Ja, ja, ja. Men der er høj sø, og det er jo ikke til at være det her på den røgne og op og ned. Så vil jeg smide lige ud til ham. Ja. Så er der nogen, så han kan fange lige. Ja, ja. Ja, nej. Og det er det hurtigste net. Det er hurtigere, når en find på sådan lige på. Og så bare tage bag. Og så tage lige over. Det er jo sådan menneskelige folk, der gør. Og det er langt at se. Og så kan man jo, så sejler en båd, hvor der er skole, og så stopper det hele. Og så høver man med. Ja, hvis vi prøver at mærke det. Jeg tror, det er Ja, Yes. Jeg ved ikke, at nogensinde har læst sådan en artikel, dem der sejler over Atlanten og sådan noget. Det er ikke at sejle. Jeg klæber lige med sådan her. Med flere hundrede meter lige bagud. Ja, okay. Så slæver de bagefter. Og så sejler de der, fordi mange gange, når de Så er har det net, klar. så tog de alle sammen. Der er der kun en af råstyren, der er op. Så ligger den klar til. Og så, ja, så kan han lige gå fat i. Fordi han kommer altid ind. Så løber fat i væggen. Men man kan godt lide det der. Det er burde i meget stor stil, dem der sejler det. Dem med at have udstyr klar, det betyder jo egentlig noget, det betyder jo tid. Ja. Jeg har på mit cykellænder, jeg har på den ene side, jeg har en redningsvest i både styrbord og bagbord. Ja. Og den ene redningsvest jo,
den er man langt lige gjort fast i båden altid, så den kan bare lige hive den op ud med det samme. Og så kan konen, eller hvis du så ryger op, så kan hun hurtigt lige manøvre rundt det. Der kommer bestemmer, hvor hun smider ud, eller hvad? Så kommer du med hjem til Afrikas. hun har valgt. Ja. Det skal man tænke over. Men det er ganske bestemt, det er bare lige ved at sejle rundt, det kommer til. Ja, det er i orden det der. Det kan du det der. Jeg er pludselig. Det er fedt. Ja. Hvis det er... Det var jo dem, der blev nummer 5. Der skal ikke trædes i det. Nej. Du kan se, du kan lige tage kanten af skoven derovre, der hvor den fisk. Lige derovre, altså. Den lyder ikke helt det. Nej, den derovre. Du siger bare til, at du har en kurs. 240 grader. 240, der går du over på 250. Ja, så er vi helt oppe. Der kommer nok en... Nej, det kunne du vist nok lige nå. Hvis du ikke kan se det det, ligger Peter, der. så er du der nu. Nej, det har du styr på, alt det der. Fint. Nu falder vi der til. Ja. Ja, bjergmand kommer bord. Ja, nu falder vi lidt af til halvvind med fokken. Prøv at gå tilbage. Hurtigst muligt, uden at tage hensyn til noget. Ja, men jeg kan godt lide den der stavvendingsmetode. Nå, uden at... Ja, jeg laver stavvendingsmetode. Ja, det kan du også. Så kan vi blive lidt længere. Så går vi på halvvind igen med fokken også. Ja. Der kommer vi lige langt nok op. Jeg tager den lige der. Der. Og du her, hvilken side vil du have ham på? Vi tager den i bagved. Så er sejlet ikke i vejen. Den ligger klokken 10 nu. Ja. Skal vi ned, så vi kan vinke lidt. Synlandet lidt, han hygger sig. Yes. Skal jeg slet ikke få den? Nærmer sig. Lige venner. Så har vi ham lige her. Jeg slækker fucking ud her. Ja, bare lad slikke helt ud. Så har du ham klokken 11. Ja. Du går godt ret op nu.